Og velkommen tilbage til Fjords Julekalender. I dag der er det den 22. december, og det betyder, at jeg skal vise jer nogle ting, man kan lave, mens man venter på, at det bliver jul. Det er jul om 2 dage nu. Så, og der er sindssygt mange ting, man kan lave. Hvad andet, så kan man rette sin hue, fordi den ikke sidder rigtigt. Yes. Og ellers så kan man finde julepynt frem igen. Julemusik, hørte det. Og den der. Man kan tjekke, om man har det hele i orden. Man kan forberede sig for eksempel, jeg skal forberede mig til i morgen, for i morgen er det jo Fjords julefrokost. Så det vil sige, i morgen der får I nogle rigtig, rigtig fede billeder af mad og julehygge og pakkeleg og alverdens ting at se. Man kan også male sådan nogle her. Det er nogle Christmas painting sets with light. Så når man ikke sætter en lys, så kan man først så kan man male dem, og så kan man sætte en lys ind. Så det er jo en mega dejlig ting. Man kan også, samler og nørd, ligesom jeg er, så kan man også tage og kigge på sin Pokémon-kort. Se, hvad nogen man mangler. I mit tilfælde, der er der en del, jeg mangler. Men kan I se mit Carlos samlesæt her? Og jeg er måske lidt anderledes. Men jeg tænker, at jeg har gennemgået mine samlinger. En samling af Pokémon-kort i en tidligere video. Så den tænker jeg, at jeg vil... Jeg vil referere til den video. Så jeg tænker, at I skal gå tilbage til den 16. december. Hvis I ikke følger med på det, så skal I gå tilbage til den 16. december. Og så se den, hvor jeg sådan fortæller, hvad jeg har af samlinger. Man kan også bare finde sin lighter og tænde lys. Ja, der var jeg ved at brænde mig. Og så kan man selvfølgelig tage den lidt fra gulvet. Cola har jeg også. Den hører jeg også julen til. Jeg ved ikke, om jeg har set. Er der nogen af jer, der har været så heldige at opdage den her Coca-Cola-lastbil til jul? Det er noget af det flotteste, synes jeg i hvert fald har set. Men du kan bruge din tid op til jul på rigtig mange ting. Du kan male, du kan tegne, du kan gennemgå de... Hvis du har glemt at købe nogle julegaver til nogen, som du holder af, så skal du lige ud og købe den.
Du kan nyde din julefødder med. Du kan se en god film. Du kan mange ting op til jul. Og heldigvis i dag, der har vi de her enorme streamingtjenester, som også serverer julefilm til jer derude. Og sådan lige, inden folk de går op i kommentarfeltet, okay, om jeg kan, hvad hedder det, referere til en rigtig god julefilm. Ja, det kan jeg faktisk. Fordi en af mine yndlings julefilm, det kommer nok som jeg synes, det er meget kliché, at man siger den, men min yndlings julefilm, det er Alene Hjemme. Den er hyggelig, den er sjov, og for nogle af dem måske lidt skræmmende. Jeg synes ikke, den er skræmmende, jeg synes bare, det er sjovt at lave det hele. Jeg tror, at det var alt for den her gang. Det var alt for den 22. december. Jeg håber, I vil følge med i morgen. Fordi i morgen skal vi have fjords store julefrokost. Altså fjords julefrokost. Og i går, der bestemte vi også, at nogle chips, vi skal have til. Fordi at vi nemlig afgjorde, hvad for en chips man skal dyppe i sin brune sovs. Og derfor, hvad for en chips man skal have på julebordet. Så, men tusind tak, fordi I havde sig med på den her, det her afsnit af Fjords Julekalender. Jeg håber, vi ser med igen i morgen. Og så ses vi bare igen i morgen. Og ja, i dag er der 2 dage til jul. Og jeg glæder mig helt vildt. Kom, Holger. Nu skal vi tage ud og fange en nisse. Jeg gider faktisk ikke mad, men det er jeg nødt til alligevel.